Tirsdag den 17. september, så er der menighedsrådsvalg. Her på Frederiksberg, der har man jo gjort sig umage, fordi det er næsten som om, at det var folketingsvalg med alle plakaterne, som du sikkert har lagt mærke til i lygtepælene, for at gøre opmærksom på menighedsrådsvalgene i vores kirker. Det er nemlig den samme dato over hele landet, og også for de forskellige kirker her på Frederiksberg. Men hvad er et menighedsråd, og hvad laver de egentlig? Og velkommen til dig, Thomas Knyberg. Tak. Du er menighedsrådsformand i Solbjerg Kirke. Det er rigtigt, ja. Det er den, der ligger lige ved siden af domhuset. Domhuset der, så ja. Man så nogenlunde ved Annebakke Sten. Nemlig. Ja, der er vi. Nu er vi ved at være der. Midt i kommunen. Ja, nærmest midt i kommunen, ja. En ny kirke, som mange faktisk er her på Frederiksberg, ikke? Ja, den er jo fra 1908, ja. Og det er faktisk et tidspunkt, hvor der blev bygget rigtig mange kirker. Ja, fordi der er nye fordi byen vokser. Ja. Frederiksberg Kirke kan ikke klare 70.000 borgere, nej. Så man laver jo nye sogne. Ja, St. Lukas, St. Thomas, så tror jeg, at Solbjerg kommer som nummer 4 eller 5. Ja, netop. Så, og så kommer Lindevang i 30'erne. Så kommer Lindevang, og så slutter vi af med Flintholm. Ja. I den sidste. Og indimellem så har vi så haft Mariendal og Godthåb. Og Godthåb oven i købet, ja. Så. Nej, men der har jo været kirke i siden 1908. Så. Og du er hvornår synes du, det var noget for dig? Jamen, jeg gik faktisk til noget sådan pensionistsang hos Werner Meyer. Okay. Og synes det var faktisk ret hyggeligt. Og så blev min kone og jeg enige om, at vi ville have en kirkelig velsignelse af vores ægteskab. Vi var blevet gift på Rådhuset for mange år siden. Ja. Og så tænkte vi, vi ville egentlig gerne have sådan en kirkelig velsignelse. Ja. Og jeg tror, det var i den forbindelse, at vores præst Lars, han spurgte, var det ikke noget for dig at stille op til menighedsrådet? Og det havde man måske gået og tænkt lidt over. Men du ved, der skal ligesom en anledning til. Ja. Og det var så anledning til, at jeg stillede op. Ja. Og det kan vi jo se, at det er jo også sådan, vi prøver at få folk til at stille op til menighedsrådet denne her gang. Tit er det, at man spørger nogen, man kommer i kontakt med. Ja. Kunne det ikke være noget for dig? Ja. Jeg ved, du kan noget med sådan noget. Med sådan noget, det har vi brug for. Eller har erfaring med et eller andet, eller hvad det nu kan være. Ja. Om man er økonom i sit forrige engang, eller man er fodboldtræner, eller hvad det er. Altså, der er brug for det hele. Der er brug for det hele, ja. Og der altså, det man har at spille ind med, og det man interesserer sig for, jamen det er fint. Altså, vi skal nok få plads til nogen, bare man er engageret i det, der foregår. Og i virkeligheden er det jo en alvorlig sag at være i en menighedsråd, hvis man skal se på arbejdsopgaverne. Jamen, det har du ret i. Ja. Altså, jeg fik jo noget af et chok. Jeg så listen. Da jeg kom ind i det. Fordi man tænker jo ikke, når man kører forbi en kirke, så tænker man, at der er et par præster, og der er nogle ansatte, og de klarer det nok. Ja. De klarer nok det. Men man glemmer, at der er et menighedsråd, som faktisk er ledelse for de ansatte. Og træffer rigtig mange beslutninger om, hvor kirken skal hen, hvordan skal man være kirke, hvad vil man have, koncerter og foredrag og så videre, skal man have babysalmesang, og skal man have spaghetti-gudstjenester. Der er rigtig mange ting, som menighedsrådet faktisk kan gå ind og have indflydelse på. Ja, men tit kunne jeg forestille mig måske, at I ligesom siger, at det er de ansatte, der får lov til at... Ja, hvor meget blander I jer? Jamen altså... Det kunne godt være lidt nysgerrig for at høre, ja. Når du bliver valgt til menighedsrådet, så afgiver du et løfte. Ja. Og det løfte handler om, at du vil arbejde for menighedens liv og vækst. Ja. Og hvis man skal tage det bogstaveligt, så skal man jo mene noget og gå ind i det og tage diskussionerne om man skal gå den ene vej eller den anden vej. Noget af det første, vi gjorde, da jeg blev valgt, var, at vi tog sådan en visionsdag, hvor vi snakkede om, hvad er det for en kirke, vi ønsker at være, og hvor vil vi hen om nogle år. Ja.
Og der fik vi lagt nogle pejlemærker, som for eksempel, at vi vil gerne være en kirke for de unge børnefamilier. Og hvorfor ville vi det? Ja, det ville vi, fordi at der faktisk var en overrepræsentation af yngre mennesker i sognet. Det tænker man jo ikke lige over, når man kommer i kirken, fordi nej, der er nej. Det så nogle... Det er de voksne publikum. Så nogle lidt gråhårede nogen som mig, ja. Der kommer i kirken. Men sådan en sognanalyse viste, at der faktisk var rigtig mange unge. Og så tænker vi, når der er overvægt af dem, så skal vi da gøre noget for dem. Ja. Og sådan er der jo mange beslutninger, som tages i menighedsrådet får betydning for, hvad der skal ske i dagligdagen. I er jo faktisk hjemsted for den nyeste FDF-kreds her ja. På Frederiksberg, ja. Som er, hvad er den, 2-3 år gammel? Eller ja, altså de kom jo faktisk ret kort tid efter, at det sidste menighedsråd blev valgt. Jeg tror, det er nok en 3-4 år efterhånden, de har været der. Jamen, det har jo været en kæmpe, kæmpe gave for Solbjerg Kirke at få dem ind. Ja. Og det er netop de unge og børnene jo. Ja, lige præcis. Ja. Altså, jeg ved ikke, hvordan de har fundet ud af det, men vi har haft spejdere i menighedshuset før. Og det spejderlokale havde stået tomt i mange år. Så det stod faktisk og ventede på, at der kom nogen og spurgte, om de kunne få lov at bruge. Fordi det er også en ting, der har fået en ny opblomstring. Så. Det er blevet en vældig succes med den nye kreds. Altså, og med spejderbevægelsen som sådan er også generelt også det, ja. En succes i Danmark igen. Ja, ja. Men altså, jeg kan ikke huske, men de er jo vokset helt utrolig meget. Altså, der er masser af børn og voksne, som mødes hver mandag. Hvad er dit, som menighedsrådsformand, Thomas, hvad er så din opgave? Jamen, jeg vil sige, at for det første holder vi jo nogle møder. Mm-hmm. Og det er sådan, at menighedsrådsloven, den siger, at alle beslutninger i et menighedsråd, de tages på møder. Det betyder ikke, at vi sidder og diskuterer alting på menighedsrådsmødet, fordi vi har jo delegeret noget ud til nogle udvalg. Vi har et aktivitetsudvalg, og vi har et kommunikationsudvalg, som forbereder sagerne til møderne. Men min opgave er så at sætte en dagsorden og lede møderne, og så faktisk også følge de beslutninger, som vi tager til dørs. Altså sørge for, at det så også sker, det vi beslutter. Nu er du selvfølgelig formand for menighedsrådet. Hvor meget tid bruger du egentlig på det, Thomas? Er du? Ja, jeg har faktisk prøvet at gøre det op på et tidspunkt. Og der tror jeg, vi landede på en 20-22 timer. Om ugen. Ja. Men du kan jo, altså, at man er jo lidt selv skyld i, hvor meget man engagerer sig. Du er blevet grebet af det jo. Ja, det må man sige. Ja. Og så vil man gøre sit bedste. Ja, ja, det er det. Men det kan også, man kan også være et menighedsrådsmedlem, som bruger 4-5 timer om ugen. Jamen, altså, det vi kan sige, det er jo, at det vigtigste for et menighedsrådsmedlem, det er at møde op til menighedsrådsmøderne. Ja. Fordi der er mødepligt. Ja. I Solbjerg holder vi 6 møder om året. I andre sogne kan det være 8 eller 10. Og det er jo lidt med forskel, men altså det vigtigste er, at man møder op på de der møder og giver sin mening til kende. Og så er det sådan, så finder du eller andre lidt ud af, hvis der kommer sådan et nyt medlem og siger, hvad for nogle udvalg vil passe godt til dig? Ja, ja. Ikke? Altså det man brænder for, altså hvis man for eksempel er... godt kunne tænke sig forfatteraftener eller foredragsholdere, så skal man selvfølgelig i aktivitetsudvalget. Ja. Hvis man kan noget med kommunikation, hvis man kan noget med Facebook og hjemmesider og sådan noget, så er kommunikationsudvalget jo et godt sted at komme ind. Ikke? Ja. Og så er der jo også nogle funktioner, som er lovpligtige. Der er en funktion som kasserer. Der er en funktion som kontaktperson. Man kan også sige, det er personale leder. Åh ja, på den måde, ja. Og så, er der en funktion som kirkeværge. Man kan også sige, det er en vicevært, fordi
Det handler om at sørge for, at kirken og præsteboligerne bliver vedligeholdt. Og dem, der er også nogen, der har kirkegårde. Der er nogen, der har kirkegårde. Det slipper vi så for her på Frederiksberg, fordi det er kommunen, der... Det er kommunen, der sørger for det, ja. Men altså, ja. Men der er de der 3-4 funktioner, formand, næstformand er der også. Ikke? Kan man godt ryste lidt, fordi det er jo også store beløb, det taler. Altså, det er jo million budgetter, I sidder og... Ja, altså, vi har jo et budget på godt 4 millioner. Ja. Og det er jo afhængigt af, hvor mange medlemmer, der er i sognet. Ja, det er kirkeskatten. Ja, det er det. Jo, det kan man godt sidde og ryste lidt på hånden over. Det er helt klart. Men altså, det kommer man jo ind i, ja, når man har prøvet det et par gange. Så vi har lige haft en runde nu, hvor vi sådan har kigget på budgetterne for vores aktivitetsudvalg og fundet ud af, om vi skal skrue op eller ned for de ene og den anden post. Det går meget gelinde, kan jeg fornemme lidt. Jamen, altså, det er jo ikke de store, voldsomme diskussioner, vi har, men det er klart, at hvis der er nogle poster, hvor man ikke har brugt penge, jamen, så skal vi jo se på, om vi kunne bruge de penge bedre på noget andet. Ja. Thomas, her til sidst, den 17. september. Ja. Så tænker jeg, det er jo alt for sent. Man skal møde op flere måneder før, og man skal lave en liste og skrive op. Nej, der er ikke noget. Men sådan foregår det faktisk slet ikke. Der er ikke noget, der er for sent. Tirsdag den 17. er der valgforsamling. Ja. Og det fungerer på den måde, at man uanset om man har lyst til at stille op som kandidat eller stedfortræder, eller bare kommer for at stemme, ja, så møder man bare op i den kirke, man hører til. Ja. Og så bliver man noteret ved indgangen og får udleveret 2 stemmesedler, en til kandidatvalget og en til stedfortrædervalget. Og så kan man jo gøre op med sig selv, inden kandidaterne bliver præsenteret eller præsenterer sig selv, om man også har lyst til at stille op. Men jeg vil sige, at hvis det betyder noget for en, at man har en kirke, hvor man kan blive døbt, og ens børn kan blive konfirmeret, man kan blive viet og endda også begravet eller bisat, jamen så synes jeg, at det giver god mening at møde op til sådan en valgforsamling. Om ikke andet, så får man styret sin nysgerrighed også, ikke? Også det, ja. Altså man får jo se, hvem det er, der træffer beslutningen. Du virker meget rolig, Thomas. Det er jo ikke sådan, så du ligner ikke en, der er nervøs for ikke at blive genvalgt den tirsdag. Nej, det tænker jeg. Men du stiller op. Ja, det gør jeg. Det gør du. Det gør jeg. Nu er der jo ikke formandsvalg. Nej, nej. Det kommer først i anden runde. Man konstituerer sig. Det kommer i anden runde, når man konstituerer sig. Men jo, jeg stiller op igen. Tak fordi du kom. Selv tak.